Touch and Play er jo et godt system. Det fungerer jo som et touch-system på en træplade med en vægprojektor, som gør, at vores beboere selv kan betjene den. Der laver mapper, hvor de selv kan pege på det spil, de gerne vil spille, eller det musik, de gerne vil høre, så kan de prikke sig ind på den. Vi har jo mennesker med infantil autisme, og de har jo tit svært ved at kommunikere, så derfor kunne vi se nogle rigtig store muligheder i det. Både til spil, men også til kommunikation, som jo er deres svære ting, kan man sige. De kan spille det her selv. De kan, når skærmen er tændt, kan de jo selv gå hen og prikke på den mappe, de gerne vil spille med. Så det giver i høj grad selvstændighed. Og det giver dem meget store muligheder for at kommunikere med os, fordi at Touch and Play er meget visuelt, og vores brugergruppe er meget visuelt stærke. Så det er jo en rigtig god kombination. Touch and Play giver jo også mulighed for samarbejde. Mennesker med autisme har jo rigtig svært ved at samarbejde og have forståelse af hinanden. Men her der hjælper de hinanden med spillene, hvis ikke de kan se, hvor er det lige det billede er henne. Jamen så er der en anden, der kan vise det. Vi har jo også borgere, som har voldsomme bevægelser. Og en normal touchskærm vil jo kunne gå i stykker, hvis der er en, der kommer til at ramme den. Det her der kan de jo kun ramme en træplade, og skulle den gå i stykker, så kan vi jo skifte den. Touch and Play gør jo også, at de får bevægelse ind i, når de arbejder, fordi skærmen er så stor, som den gør, så de skal også bevæge sig. Det er den ene del af den, det er jo noget motorik, der kommer ind i det, men der er også motorik i forhold til finmotorikken, fordi der er flere af vores, der har svært ved finmotorikken, og her der er det jo oppe i en størrelse, som gør, at det ikke er det, der er problemet. De spil, der ligger på Touch and Play, er jo meget individuelle, så de passer lige præcis til den enkelte beboer, vi har her. Et af de rigtig gode spil til Touch and Play, det er et spil, hvor der er en rød plet, der flytter sig, og den skal borgerne så trykke på, og så flytter den sig et andet sted hen. Og det synes de fleste er rigtig sjovt. Der kan være dyrelyde, for eksempel man skal parre med et dyr, der passer sammen. Det kan være ting, der passer, for eksempel et æg skal passe til hønen. Billedgallerierne i Touch and Play, de er geniale til vores borgere, fordi det er billeder af netop det, der interesserer dem. Og vi kan lave billedgallerier med billeder af mor og far og hjemmet, hvor de er vokset op. Vi kan lave lægge billeder ind af deres interesser, af ture, de har været på. Så det hele tiden bliver interessant og inspirerende og motiverende. Touch and Plays billedgalleri, det giver glæde, fordi vi kan lægge de ting ind, der interesserer hver enkelt borger. Det virker utrolig godt, når de så kommer op i den størrelse. Det vækker glæde. Touch and Plays musik, specielt musikvideoerne, er jo formidable til at danse. De kan jo også ønske de videoer, de gerne vil have, den musik, de gerne vil have. Og så bliver der danset, der bliver sunget med, og hudet og så videre, så det er rigtig godt. På Touch and Play har vi også fået Skype, og det er rigtig godt til vores borgere. Mange af dem har pårørende langt væk, og så har flere af dem har prøvet at ringe telefonen, men det der med bare at høre en stemme i telefonen, det er svært at forstå, at det lige er mor, eller det lige er far, der sidder i den anden ende. Men når vi får Skype på, så kan de også se, og de kan læse ansigtsmimikken, som også er rigtig vigtigt for rigtig mange af vores borgere at kunne læse. Vi oplever, at han fuldt ud er klar over, at det er hans mor, der er oppe på den store skærm, og at han kalder mor, og han siger også flere ting, end han har gjort hittil i telefonen. Jeg vil anbefale Touch and Play, fordi at den samler ting, som vi har forskellige steder, hvor vi kan noget med nogle teknologier. Med Touch and Play kan vi samle al teknologien et sted. Jeg vil helt klart anbefale Touch and Play til andre steder. Det gælder jo, og det gælder ikke kun mennesker med autisme, det gælder også alle andre handicapgrupper, ældregrupper, også andre plejehjem. Og det er et fantastisk redskab til at skabe glæde i hverdagen og give vores medborgere livskvalitet og selvbestemmelse.